Spyplant, vi må kun købe 3 ting hver fra shoppen. For nu battler vi om, hvem der kan købe de fedeste ting i jeres yndlings Roblox-spil. Og så slutter vi selvfølgelig af med Shark Bite 2. Vi spiller My Restaurant, og jeg har allerede købt noget. Du har købt noget? Ja. Hvad, du har spillet det før? Ja, jeg har spillet det før. Jeg har rigtig mange gæster allerede. Der er ikke engang plads til folk. Jeg er virkelig dårlig til at designe det. Prøv at hjælpe dem. De vil gerne... Prøv, jeg skal købe noget på Robux. Okay, prøv at se her, hvad jeg har købt. Hvad har du købt? Jeg har købt en kaffemaskine. En kaffemaskine? Til okay. Til mit staff, du ved, til min ansatte. Det er bare dig. Du kan få gratis kaffe selv. Jeg har købt en gylden drikkepenge. Bytte, så folk giver dem flere drikkepenge. Prøv at tænk, hvis jeg får 50% flere penge for alle herinde, ikke? Jeg bliver rig jo. Og 4 kroner, 8 kroner. Altså, vi skal jo finde ud af, hvem der køber det bedste i spillet, ikke? Ja. Og vi har 3 gange, vi kan købe. Og så skal vi finde ud af, hvem der køber det, som er mest worth. Fordi man kan jo virkelig købe nogle ting, som altså, ja. Er noget hammer tjusk. Jeg køber den her. Hvad køber du? Jeg køber. Hvad? Jeg køber en YouTuber. Ja, okay. Og der kommer han. Er det ham? Ej. Undskyld. Hov, det er ikke med vilje. Hej, hej. Hallo? Det er ikke med vilje, for vel, jeg optager lige. Jeg optager ligesom. Lidt sorry, jeg lavede et lovopkald. Okay, jeg har fundet en her. Den giver mig en boost i en time. Så får jeg massiv mængde flere kunder i en time. Du har ikke brug for flere kunder. Jo, jeg har. Okay. Ej, nu går YouTuberen. Farvel. Jeg har alt for mange mennesker her. Prøv at se her, hvor hurtigt jeg løber, når jeg tager kaffe. Er det kaffen? Er det kaffen, det der? Kaffen, den kan move speed til mig og min ansatte. Du kan ikke nå rundt, du ved, det går langsomt for dig, ikke? Og min... Hvad skal du have? Hvad skal du have? Hvad skal du have? Det har været en god køb, jeg har lavet en smule. Ja, jeg tror også, jeg tror, det har været et godt køb. Jeg startede med 1.000 kroner, nu har jeg 5.000. Prøv, jeg køber den her. Jeg ved, den kan give mig nogle boost, og der er chancer for at få noget forskelligt. Vi køber en for 200. Og den spørger, om jeg vil åbne min crate nu. Jeg åbner den nu. Sådan der, så er der open, crate opening. Let's go. Opening. Infernus Head. 30% chance. For hvad? For 200 Robux. Du har brugt Robux på at købe 30% for at få Robux. Hallo, kan du huske, at kaffemaskinen er købt? Prøv at se her. Nu virker min kaffemaskine ikke mere. Prøv at trykke shift. Nå, du virker hurtigt med. Nej! Ej, hvor useless. Altså, det er jo vildt, hvor hurtigt man kan købe ting, men også vildt, hvor hurtigt man kan fortryde det. Altså, man fortryder allerede. Prøv at tænke, hvis jeg havde vidst, at den her kaffemaskine, den kun giver mig speed i 30 sekunder, så havde jeg jo ikke brugt så mange Robux på den. Nej, altså, jeg føler ikke, at jeg har fået så mange penge ud af den her tips. De giver mig 4 kroner og 5 kroner. Altså, jeg føler, det er ligegyldigt, om jeg får 2 eller 4. Ja. Altså, ja, det var måske lidt spild. Ja, men hvad synes du så, hvis vi skal kåre det bedste køb? Jeg vil sige, den her massive mængde kunder, jeg er stuck i kunder lige nu. Og så går der en time, og så er jeg simpelthen igen. Er det det? Så det er jo ikke holdbart. Det er jo kun lige nu her. Okay, så nu er vi inde i Tower of Hell. Og det handler om at komme op til toppen af det her tårn, og der er alle mulige forhindringsbaner på vej op. Der er tid på. Nå, vi har 7 minutter. Okay, hvad kan man købe her? Hvad kan man ikke købe? Du kan købe speed og gravity og hop og sådan noget. Jeg køber bunny hop for 50 kroner. Okay, jeg køber dobbelt hop. Dobbelt hop må være sindssygt. Nej, jeg hopper hele tiden. Hvorfor hopper den? Nej, men min hopper også. Men... Alle hopper. Det er fordi, det vi køber inden det her spil, det får alle. Får alle det? Har vi lige givet? Ja, du har givet dobbelt jump, jeg har givet bunny hop. Bunny hop er jo mega dårligt. Okay. Nej, jeg døde. Okay, jeg har fundet skill reset, ikke? Den resetter, sådan at vi alle sammen ligesom starter fra nul igen. Jeg prøver. Jeg gør det nu. Hvad har jeg lige brugt penge på? Jeg ved det ikke. Jeg hopper i hvert fald stadig. Du har ikke fjernet mit hop, det er helt sikkert. Hvad har jeg brugt penge på nu? Du har fået dine skills tilbage. Havde du brugt nogle skills? Nej, jeg har ikke brugt noget! Så er det jo ubrugeligt. Ej, det var lige det her. Nu har jeg brugt Robux for ingenting. Selvom vi har købt en masse ting, altså vi er ikke kommet et eneste skridt længere i det her spil. Nope, overhovedet ikke. Det har været useless. Men hold det op, det var ikke worth. Nej. Nå, videre til næste. Det her, det kan jeg heller ikke stå stille i, fordi det er så sjovt. Der er ligesom en haj, og så resten, de er almindelige mennesker, der er ude at sejle på en båd. Og sådan der haj, den er bare sulten. Okay. Og du vil gerne beskytte dig selv af din båd, så du kan skyde den der haj. Det kan være, at du bliver hajen også. Det vil jeg faktisk gerne. Okay, vi spiller en runde. Vi må købe 3 ting. Så er det bare om at lave de bedste køb, okay? Ja. Okay, jeg køber 3 gange oxygen under vandet. Så kan jeg trække vejret bedre. Jeg har købt en rifle, så jeg kan skyde mere. Og du har købt teeth? Det skal jeg også have. Jeg er nødt til at købe mere nu.
Jeg har ikke nok. Jeg kører en paintball-gun. Den bliver god, den her. Du lyder til, at du har en taktik. Jeg har overhovedet ikke en taktik. Jeg mangler én ting. Jeg kører den her flare-gun. Jeg har. Det er min sidste. Okay. Flare-gun, den kan jo ikke dræbe nogen. Du blev ikke hej. 2%. Jeg blev det i hvert fald ikke. Jeg blev heller ikke hej. Men jeg har købt et hejskin. Har du det? Okay, godt nok. Nej, jeg har en gummian. Prøv at se mig, hvor sej jeg er, ærligt, hvad? What? Nu kommer hegn. Den skal prøve at dræbe os, og vi skal prøve at skyde den, okay? Prøv at se, den er der. Hegn er der. Jeg skyder efter den. Hvad laver ham der? Han lavede en salto med sin båd. What? Okay, er det hegn, der er der, eller hvad? Hallo, hvorfor kan jeg ikke se nogen hegn? Er det en, der kan finde ud af at være hegn? Jeg skyder bare ned i vandet. Jeg har kun 25 skud. Jeg ramte. Den er under dig. Ja, den er under mig. Det er måske dumt at være helt herinde. Jeg vil gerne bruge min flærgun. Jeg skal vise okay. folk. Der. Den er over vandet. Der, jeg ramte den. Oh my god. Jeg vil lige køre den ned. Nej, sejlede ned. Ej, hvorfor er det, du kører ind i den? Nu bliver det Du har ikke lys på din. Hvad mener du? Jeg er fuld af lys. Hvad mener du? Jeg har forlygter. Der! Hvad der? Skud! Jeg bruger flærgun. Sådan der. Jeg har brugt flærgun. Nej. Åh, måske ovenover. Ej, den er under. Der er sådan en røde ting ovenover. Den er under dig! Nej. Skud! Jeg kan ikke se det. Det er perfekt, jeg er i vand. Jeg har 3 gange oxygen. Let's go! Red mig. Hvad mener du, redder du? Kan? Red mig! Den er der! Den er lige ved mig! Jeg kan ikke sidde med hjælp dig. Det er fordi, du har købt sådan en dum scooter. Der er ikke plads til flere på den der scooter. Hey. Jeg synes, du prøver. Jeg prøver faktisk at redde dig her. Jeg kan ikke. Jeg skal vende den her om. Så står jeg heroppe. Ej, hegn er der. Skyd den. Ej, du får. Jeg bruger min flakkerne igen. Hvad skal jeg gøre? Jeg har dig. Den er ved at dø. Jeg ved ikke, hvad den laver. Ja! Vi dræbte den! Men jeg kom på... Var det tredjepladsen? Okay, men... Altså, det var OP. Vi har virkelig haft nogle dårlige køb. Jeg ved, de dårligste køb, ikke? Det er dem, hvor du ikke har dem hele tiden. De der forsvinder efter tid. Det er rigtigt. Spyplanet, vi er nødt til at finde ud af, hvad det bedste køb det var. Altså, vi flækkede den der hej virkelig hurtigt med min paintball. Ja. Jeg vil sige, det var god, og jeg har den for evigt. Du har den for evigt, du har den hele tiden. Hvad vil I købe? Skriv det i kommentaren.